Mine damer og mænd, I skal lige høre, hvor fucking syg jeg er. Abdul! Wallah, hvad så sker der? Mit navn er Abdul. Til festerne på Erga er jeg aldrig fuld. Jeg er en troende muslim, og det glæder min mor. Jeg er hverken ned med stoffer eller driver hår. Jeg prøver ikke at score de piger, som jeg omgås. Jeg bliver ikke fristet af en tøs, der brækker mås. Så katja, selvom du er slem, kommer du aldrig nogensinde i nærheden af mit lem. Abdul, din slemme muslim. Giv mig en is og et Happy Meal. Sagde din. Abdul, kom og tag mig. Abdul, han er gavmild. Han vil bolle dig. Jamen, Abdul dog, er du ikke muslim? Jo, men slap af, jeg knipper hvide svin. Ej, men Abdul, hvad er det dog, du siger? Jeg siger, du er luder, ligesom alle danskerpiger. Ej, okay. Jeg er en ordentlig syg gangster fra Islev kvarteret. Jeg har ingen hår på pikken, men den bliver barberet. Jeg har armen ikke gift, men jeg kan sagtens slå hårdt. Så bare vent og se til Lund, den bliver kort. Rækker fuck af politiet, fordi jeg er sej. Er det måske fordi jeg er sort, de stopper mig? For jeg er ordentlig sort, jeg kører Tupac-stil. Er du kvinde, kan du se min Arto-profil. Abdul, jeg venter et lille kvarter. Men først synes jeg, du skal give mig en smule mere. Abdul, kom og tag mig. Abdul, han er gavmild. Han vil bolle dig. Jamen, Abdul, du er stadig muslim. Jeg har sagt til dig en gang, du er danske svin. Ej, men Abdul, hvad er det for noget at sige? Du er bare en luder, og sådan vil du altid blive. Ej, okay. Wallah, der er andre gangster her, der giver mig ret i det, jeg siger. Anwar, David, Mohammed, Tariq, kom her. Ja, men nu skal vi danse Abduls fucking gangsterdans. I kan godt huske den, ikke? Er I klar? 1, 2, 3, 4. Abdul, kom og dans med mig. Du er bare så fucking fed sej. Jeg kan godt lide dine Nike-sko. De får mig til at ligne en rigtig lødso. Abdul, Abdul. Abdul, Abdul. Abdul, Abdul. Abdul. Katja, jeg knipper dig ordentligt nu. Fuld pensum. Du får hele gipsarmen, jeg sværger. Fuld pensum. Det er dejligt. Fuld pensum. Fuck. Fuld pensum. Jeg kommer nu. Fuld pensum. Hallo, fuck jeres fucking. Fuld pensum.